Okay, så går du ud og så slikker du mig. Okay, så stikker du mig. Det er den første, du kommer til at træne nu. Ja, Claus kommer med mig. Ja, jeg blokerer. Men normalt, min blokade her, det er, at de slår mig her. Undskyld mig, flakse. Ja, du er du okay? Ja, okay. En gang til. Jeg vil med det samme prøve at komme her. Den her vej. Okay? Men nu slår jeg bare for flere mig. Every time like this. Rammer, hits, danke. South east of the nipple. Here, 1 inch. Let's try that one, okay? Hey. Don't mind.